Velkommen til denne her video. Skal lige have en slurk. Nice cup of tea. Det er altid godt med en lille kop varm te. Det er lige pisset ned her, hvor jeg er i sommerhuset. Jeg havde egentlig planer om at være udenfor. Jeg kan bedre lide at stå og lyse udenfor, men jeg kan ikke så godt lide at stå i regnvejr. Så måtte jeg lige trække indenfor. Nå. Nu skal vi til noget af det alvorlige, nemlig kommunikation. Vi mennesker, vi kommunikerer med hinanden. Jeg har i den sidste par uger fået nogle forskellige idéer, som jeg gerne vil prøve af. Dybest set prøver jeg mig selv af. Det går så ud over jer og dig. I form af nogle nyhedsbreve, nogle videoer. Jeg har fået nogle ganske få henvendelser. Da jeg startede, der var der vist en 2500 på nyhedsbrevet. Nu er vi nede på 2136 eller sådan noget lignende. Og jeg har en person blandt abonnenterne, Jan, som vist udmærket forstår, hvad jeg laver. Så har jeg fået nogle forskellige slags e-mails og kommentarer fra nogle andre, nogen, som ikke rigtig forstår, hvad jeg laver. Det, som jeg vil tale om, det er det, som vi på dansk kalder sindet, og på engelsk kaldes the mind. Det er den del af vores bevidsthed, som vi bruger som åndelige væsener til at gebærde os i den tredimensionale fysiske virkelighed. Okay? Sindet er et bindeled mellem sjælen, eller ånden, hvad du vil kalde det, det åndelige væsen, og os som fysiske væsener. De fleste tror, at tankevirksomhed og den bevidsthed, vi render rundt med her i den fysiske virkelighed, foregår i hjernen, the brain. Og derfor bruger man tit om, derfor bruger engelsktalende tit udtrykket to be brainwashed, at være hjernevasket. Det foregår ikke i hjernen, og det er derfor, der er så meget videnskab, som rammer fuldstændig ved siden af. Det kræver, at man har kendskab til sit indre, allerhelst at man har mediteret et godt stykke tid, så man har fornemmelse for, hvad der foregår inde i hovedet, inde i en. Ikke? Måske har du hørt udtrykket den tredelingen med krop, sind og ånd. Men en kommunikation mellem to mennesker kan vi opfatte som en kommunikation mellem A og B, hvor A er afsenderen og B er modtageren. I det her tilfælde er det primært mig, der er A, der er afsender, nogle nyhedsbreve, nogle tekster, nogle sætninger, nogle ord, som du oplever som nogle små prikker på en skærm, som danner nogle bogstaver, som danner nogle ord, som danner nogle sætninger, og nu kommer det vigtige. Disse sætninger bliver tolket af dit sind, for at du forsøger at skabe mening med det, du læser, eller i den forbindelse her med det, du hører, lige i øjeblikket så hører du mine ord, du ser mit ansigt, du ser min mund bevæge sig, og du hører nogle lyde komme ud af min mund. Dit sind arbejder sindssygt hurtigt, og uden at du egentlig lægger mærke til det, så skabes der en oplevelse hos modtageren, i det her tilfælde hos dig. Men den intention eller den hensigt, som jeg sender min budskab afsted med, er ikke nødvendigvis det samme, som dit sind tolker det. Og deraf kommer rigtig mange misforståelser. Vi ser det eklatant på sociale medier, specielt Facebook, hvor mennesker, der ikke kender hinanden, begynder at kommunikere, og det går ofte helt galt. Hvad sker der så? Der sker meget ofte det, at dele fra det ubevidste bliver kastet ud på den anden. Det kaldes inden for psykologien en projektion. Det samme sker jo ved en forelskelse. Ved en forelskelse projiceres dele af noget ubevidst over på en anden person,
som så tilsyneladende lyser, og man får det meget bedre, fordi man føler sig mere hel og jeg må være sammen med den her person. Det er en projektion, eller som Martinus kaldte det, en hjernelammelse. På engelsk snakker man om to fall in love, og det er simpelthen fordi bevidstheden falder ned. Der sker et fald i bevidstheden. Nå, tilbage til kommunikationen. Jeg har leget med idéerne og tanken om at stille det hele på hovedet. Jeg har skrevet, at det handler for meget om at slippe af med så mange abonnenter som overhovedet muligt, så hurtigt som muligt. Og så er der sikkert mange, der har tænkt, at han er bindegal. Og for nylig fik jeg en e-mail, der skrev, jamen det går ud over din forretning, og du får nogle hate speech og alt muligt. Jeg gentager mig selv fra nogle tidligere. Det, som jeg laver, er en øvelse i kommunikation. Det er et eksperiment, og jeg træner til noget, der måske kommer til at ske senere i mit liv. Og nogle gange, når det handler om kommunikation og trædelse af kamera, så for mig i hvert fald... Nå, nu ringer telefonen. Hvor kom vi fra? Hvis du spørger mig, hvorfor laver jeg det her, så gør jeg det vel af forskellige årsager. Fordi jeg er nysgerrig om mig selv og os mennesker, hvordan vi lever sammen, hvordan vi kommunikerer. Og nu har jeg så muligheden for at kommunikere med dig og en hel masse andre ved hjælp af et nyhedsbrev og en hjemmeside. Og det er jeg utroligt taknemmelig for. Du og andre har jo frit valg til at trykke fremmeld i nyhedsbrevet, så får du ikke flere mails. Så vi har jo altid valg i vores liv. Vi tager beslutninger. Vi vælger A eller B. Og dermed udtrykker vi, siger vi noget om os selv, når vi gør det. Som jeg har sagt tidligere, de fleste, de gør det faktisk ikke. De vælger faktisk ikke, for de lader andre vælge for sig. De lader andre regere over dem. Det er ikke tilfældigt, at det hedder en regering omkring den lille kreds af politikere, som har en vis magt, som arbejder for kongen, i det her tilfælde dronningen. Det, som jeg håber at formidle en lille smule, det er, at vi mennesker, fordi vi ikke er perfekte, fordi vi stadigvæk er udvikling, vi tolker, vi ser ting hos andre mennesker i situationer, i kommunikation, som måske ikke er der, men vi kaster fra vores ubevidste sind, kaster vi noget ud i verden. Og det er egentlig med til at danne vores såkaldte verdensbillede, altså billedet af verden, billedet af vores omgivelser, billedet af alt muligt i virkeligheden. Hvis man har sådan en idé eller en tanke om noget bestemt, for eksempel, jeg er ikke noget værd. Jeg er sgu ikke god nok. Der er ikke nogen, der kan lide mig. Livet er noget lort. Eller, livet er fantastisk. Rigtig mange mennesker kan godt lide mig, fordi jeg er, som jeg er. Det er overbevisninger eller beliefs, som englænderne siger. Og det er der sagt og skrevet rigtig meget om, hvor meget de betyder, uanset om de er ubevidste eller bevidste. Nogle af jer har måske arbejdet med positiv tænkning og lidt New Age stuff og Law of Attraction, The Secret. Det vil jeg ikke gå så meget ind på nu, men det vigtigste, synes jeg, det er, at som jeg skrev i en anden mail, som Jesus jo så fint sagde, pas på med at dømme andre. Min gode ven Cecily sagde engang, at indianerne havde der ikke et godt ordsprog, der hed, pas på med at dømme en anden, hvis du ikke har gået i hans magasiner i 30 år. Pas på med at dømme mine hensigter, intentioner, hvis du ikke kender mig. Jeg giver dig, synes jeg, en rigtig stor mulighed for at lære mig at kende i forhold til de fleste webshop-ejere, jeg har stødt på i tidens løb. De viser sig jo slet ikke på skærmen eller noget som helst. Og det har lidt at gøre med, at min oprindelige idé med det her, det var, at jeg ville prøve at lave en webshop med videoer, som kom så tæt som muligt på
hvis du som kunde kom ind i en fysisk butik ved at lave alle de her videoer. Og jeg vil sige, at det er skide udfordrende. Det er rigtig udfordrende at tale til kamera. Jeg har snakket med rigtig mange danskere, som ikke tør at gøre det. Der er der heldigvis, kan jeg se på Facebook, flere og flere, der gør det. Livestreamer og det ene og det andet. Jeg vil opfordre dig til at gøre det. Ikke at du skal sende det ud på Facebook eller YouTube eller noget som helst, men gør det og kig selv på det. Jeg kan huske første gang, jeg hørte min egen stemme på en tape recorder, da jeg var barn næsten, eller ung. Wow! Tænk, shit, lyder jeg som nej, forfærdeligt og alt sådan noget, ikke? Og så går man i gang med at høre det flere gange, og så nå, okay, sådan lyder jeg. Og da jeg så gik i gang med alt det her videoalløj, så sidder man og kigger på videoen og tænker, når man kigger på sit eget fjæs, fjæsbogen, ikke? Så stille og roligt, så valgte jeg at sige, okay, hej Michael, sådan ser jeg ud her i den fysiske dimension, sådan udtrykker jeg mig, og stille og roligt, langsomt, så er jeg blevet tilfreds med mit udtryk. Om du kan lide det, om andre kan lide det, det kan jeg jo ikke gøre noget ved. Jeg kan jo ikke gøre en dyt ved, om du kan lide mig eller ej. Og der kommer vi til en af mine pointer eller hensigter. Jeg laver det her også for at øve mig i, som Buddha kaldte, detachment. Altså at gøre mig uafhængig af, hvad du og andre synes om mig. Det er ikke helt så let, skulle jeg helst sige. Du kan prøve. Prøv at fange dig selv i, hvor tit du tænker eller føler, hvis jeg nu gør eller siger sådan, kan jeg vide, om han eller hun så kan lide mig, støder mig væk, afviser mig. Det er en interessant øvelse. Hvorfor er det det? Fordi det gør mig mere selvstændig. Ordet selvstændig betyder egentlig at kunne stå selv. Så vil jeg sige, tak fordi du lyttede med, og ha' det godt, pas godt på dig selv. Michael Mart, 16. oktober 2022 i mit sommerhus ved Højby på Sjælland. Som min gode gamle mester sagde, enough for today.